Og så fra 1950 begyndte Morten Korch-filmene og deres efterligninger at myldre frem. Den første var De Røde Heste, og hvad var en Morten Korch-film uden Peter Malberg og Poul Reichhardt? 50.000, ja, det er sgu mange penge. Men din far, han må jo have sine grunde. Nå, men jeg skal ikke blande mig i nogen, hvor herre bevarer mig. Sig man ting, står der og lytter? Nej, jeg står og vidder. Ja, han kan bare lukke vinduet. Nå, så skal vi to altså en tur til Sjælland. Vi to? Ja, jeg tager sgu med. Hvad gør du? Ja, skal der nu være noget ondt i det? Fire øjne... Så til helvede. Fire øjne ser bedre end to, lille Ole. Og 50.000, det er mange penge. Ja, det er. Ja, Mikkel. Jeg vil jo gerne have, at du rejser med. Du har jo altid haft forstand på lidt af det her. Men det er jo ikke sikkert, at der er far. Han? Du kan tro, at jeg kender mine pappenhammer. Han skal bare selv have lov til at bede med om det. Ja, det skal han. Tak, tak. Nej, tak. Ikke mere til mig, min pige. Mm. Ved du, hvad jeg har tænkt på, Mikkel? Ja, det er det. Hvad ved du? Hvad du har tænkt på. Det er svært, så du er klog. Ja, det er jo derfor, du har tænkt på det. På hvad? På det, du ved nok. Nå, men så tager du altså med Ole over. Hvad gør jeg? Du tager med Ole. Ja, det ved jeg nu. Ikke rigtigt. Det har Mikkel åbenbart ikke lyst til. Nej, ærligt talt, ja. Ja, hvad siger du? Ja, jeg siger ærligt talt nej. Det er da en god idé, Mikkel. Ja, selvfølgelig, mand. Ja, jeg vil da meget gerne have, du tog med. Jo, selvfølgelig, mand. Når jeg nu beder dig om det. Beder du mig om det, Hans? Ja. Det var du nogen, der rasmede med længe om. Nu skal jeg hjælpe dig med at pakke din kuffert. Det begyndte med De Røde Heste, som Mosekongen, Det Gamle Guld, Det Store Løb, Fløjtespilleren, Flintesønderne, Møllegården, Næsbygård osv. osv. Henning Karmark, så er vi nået til Morten Korch. Ja, det er jo et punkt for sig, og det startede jo med, at Morten Korch havde været både på Palladium og på Nordisk, og det var egentlig det, der glædte mig allermest. For så kom man til mig sidst. Og han lavede en kontrakt, der var helt eventyrlig god for. Jeg lavede De Røde Heste, og så fik jeg, uden at der blev diskuteret noget som helst, ret til at lave samtlige hans bøger, blot jeg lavede en hver andet år. Og det gjorde jeg. Årets Morten Korch-film er nu 1951, hed Det Gamle Guld. Det er den med Jeg har min hest, jeg har min lasso. Birgitte Reimer og Tove Maas er blandt de unge danske myller i den smukke danske sommeraftenstemning. Underholdningen leveres af Poul Reichhardt og Peter Malberg. En vaskeægte cowboy, der rider dagen lang. Han hviler ud ved bålet og synger denne sang. Jeg har min hest, jeg har min lasso, yippie. Jeg har en smithart i El Paso, yippie. Min bedste ven var indianer, yippie. Han blev den sidste mohikaner, yippie. Her har vi ingen cowboys, her lyder ingen skud. Men her er livet dejligt, når byen springer ud. Jeg har min hest, den hedder Skimmel, og der er sol på Danmarks himmel. Når andre priser fjerne steder, så synger jeg om mine glæder. Jeg rider hele dagen, og solen sprænger slem. Men når det så bliver aften, tager jeg min banjo frem. Så synger jeg om smukke kvinder, af dem man kun i Texas kender. Min hesten elsker banjo-klangen. Den står regnsker med på sangen. Jeg kender bare Danmark, men det er nok for mig. Min fødeegn, jeg elsker. Jeg kender hver en vej, se kornet bøger blidt fra vinden, og solen kysser dig på kinden. Hver sommer kommer de tilbage, de lyse nætter, lyse dager. I filmatiseringen af Morten Korch-romanen Det Gamle Guld fra 1951 spiller Ib Schønberg sognefoged. I disse års film fandt man som regel på en eller anden rolle specielt til ham. Helst en, hvor han kunne spille rigtig rar. Her er han rar sammen med ingen ringere end Morten Korch himself.
Goddag, Morten Koch. Det er snart mange år siden, vi to har set hinanden. Jeg var på egen så synes jeg måtte se indenfor. Det var da pænt af dem. Jeg står og ser her på alle de oldsager, de har. Se nu den her gamle flinteøkse, hvor er den glemmende lavet. Og tænk så de primitive redskaber, man havde dengang. Ja, alt hvad de ser her er fundet på mine jorder. Man mener, har været en boplads i gamle, længst forsvundne dage. Hør, hvad må jeg byde dem? Tak, jeg er virkelig blevet udmærket forsynet. Jamen, en god cigar? Ja, tak. Det kan jeg ikke sige nej til. Tobak, det er min svaghed. Nå, de er ude på sommerferie. Ja, min kone og jeg bor hernede på Kron. De vil ikke ude efter stof til en ny roman. Det er jeg jo sådan set altid ens. Sig mig, har de nogensinde hørt om Dybestenen? Ja, det er den store runesten på Dybegårdens jord nede ved fjorden. Nu skal jeg vise dem. Jeg har hørt om den, men jeg har aldrig set den. Den skal være fra vikingetiden. Ja, fra omkring år 900. Se, runerne er velbevarede. De fortæller om en tvekamp, der fandt sted. Værmund den lyse hed høvdingen. Han faldt, men hans mænd rejste stenen til minde om ham. Det er mærkeligt. Stedet hed også Dybe dengang. Nå, det lyder meget interessant. Men drengen, hvem er det? Det er Niels. Niels Sværke, sønnen op på Dybegården. Det er jo et gammelt billede. Det er en 15-16 år siden, at det blev taget. Mm. Men hvordan er det så siden gået, den dreng? Kom herhen, Morten. Filmen Det Gamle Guld er fra 1951. Det var Tove Maas og Poul Reichhardt, der dyrkede traktorromantik til tonerne af Danmarks Melodibog. Du solgte omtrent lige så mange biografbilletter til en Morten Korch-film, som der var mennesker i landet. Hvorfor ville folk så gerne se disse film? Ja, det er et godt spørgsmål, fordi der er jo mange, der har beskyldt mig for kun at lave disse Morten Korch-film på spekulation. Nu er det at lave film, kan aldrig være en spekulation, for det er jo helt afhængigt af, om folk vil se dem. Men som gammel reklamemand, så var jeg jo klar over, at der var ikke noget mislibet i, at Hjemmet og Familiejournalen var de to ugeblade, vi helst eller solgte flest annoncer til, fordi de blev læst af flest mennesker. Og så behøver man jo ikke være professor for at se, at disse folkelige ting, dem kan folk godt lide. Det er jo derfor, man kalder dem folkelige. Til sommernattens eje sang, som bryder forelskede sing. Den har samme troldsom i sin klang, som fuldmånens stående skin. Smil til mig, pige lille, hør mit bankende hjertes bøn. Dans med mig, pige lille, gennem natten så lys og skøn. Kom med mig, pige lille, vi går hjem over engen grøn. Alle fuglene synger i skoven, når du smiler til mig. Alle stjernerne blinker foran, og så kysser jeg dig. Og til en rigtig Morten Korch-film hørte også Peter Malberg. Smil til mig, pige lille, hør mit bankenes hjertes bøn. Dans med mig, pige lille, gennem natten så lys og skøn. Kom med mig, pige lille, vi går hjem over engen grøn. Alle fuglene synger i skoven, når du smiler til mig. Det var Agnes Reni, der kom bag på Peter Malberg. Det blev sagt om disse film, at de tegnede et forløjet billede af virkeligheden, bremsede udviklingen for filmkunsten og vendede publikum til eskapisme og social nedvurdering. Men det store publikum elskede filmen, hvor man altid kunne være sikker på, at Poul Reichhardt vandt pigen, og hvad der ellers var ved at vinde i de forskellige film. Ibrahim, vil du til? Du ved, hvad jeg håber på. Og så frem, Ibrahim, dig som de råber på. Partner, Ibrahim, han i spidsen. Vi skal jo gå. Vi skal kæmpe og vinde pokalen. Konkurrencen er slem.
lad de andre forhænge med halen, når vi to går frem.